What up, folkens? Så er det blevet den 4. søndag i advent, og tid til det allersidste afsnit. Det var ærgerligt. Meget ærgerligt. Men nok, lad mig nu bare få tændt op i lortet med tankens kræfter. Ultra sejt. Nå, men i dag har jeg også lavet kleiner. Så der vil lige komme en hurtig klip ud på, hvordan de ser ud. Jeg tror bare, at jeg vil sælge dem alle sammen til overpris. Så kan folk bare lære det. Jeg har også fået juletræet indenfor. Og det skal selvfølgelig snart pyntes op og tises på. Men I må gerne lige se mig lege julegave under træet. Men i dag har jeg fået mange adventsgaver. Eller i hvert fald flere end sidste søndag. Det kan godt være, at jeg ikke skyder julemandens rensdyr alligevel. Nå, men jeg tror, at det var alt for dette afsnit og denne adventsserie. Men I må have en rigtig god jul og godt nytår.